Yes, god eftermiddag. Klokken er ved at være 2. Min computer crashede her. Jeg var ved at ordne noget med Wikipedia-dokumenter. Det fik jeg gjort nu. Og gemt. Spiste jeg lige 2 store rugbrød og lavede en engelsk video, som skal op nu. Men jeg tænkte på, at jeg har lige 20 kroner på min shopkredit. Tænk på lige at cykle en tur til Lidl. Køb 2 billige cola til weekenden. Så der er 3 tomme flasker. De koster kun 7 kroner stykker. Så der er 3 tomme flasker her. Så jeg skal lige skifte bukser og sådan noget. Nej, i morgen kan det jo regne eller sådan noget. Så vejret er sådan nogenlunde nu. Så tænk på at bare komme afsted nu, mens det ikke regner eller noget andet om svært storm eller sådan noget. Så jeg køber så kun, lige det. Fordi så er der ikke så den sukkerdit, der er så 1200%. Det er på nær 1 krone eller 2 kroner. Så det fik jeg ikke så meget ud af, fordi jeg brugte jo 800 kroner på en ekstern harddisk, som ikke er kommet noget. Så det skal jeg så ikke bruge pengene til næste måned, men det skal jeg så til juni. Så sådan en ekstern harddisk holder jeg altså kun to måneder, når det kun er 3500 GB. Det er kun 1000 videoer. Så det kan jeg jo godt lave på under 2 måneder desværre. Specielt når jeg laver det her med Wikipedia, hvor jeg sidder og laver det hver dag. Det kan jo være både 20-30 GB hver dag. Yes. Så synes jeg, jeg skulle gøre det. Jeg tror, det er forkerte gummisko, jeg bruger hele tiden. Jeg prøver lige at bruge den her, det er fordi, de er sort begge to. Jeg tror, det er dem her, jeg går bedre i. Så behøver jeg ikke at tænke på i morgen og lige komme afsted. Fordi så har jeg så cola til næste weekenden, så skal jeg bare lige og mandag. Det bliver ved med at være koldt nu, så nu tager jeg min hue på igen. Så må jeg putte den i lommen. Drik det vand inden jeg vælter det. Men lad os bare komme og få købt de cola, fordi det skulle jeg, som jeg gør det nu eller i morgen. Så det var jeg ikke har det så godt i morgen. Hvad er det for lidt meget blæser og regnvejr eller så? Nu husk nu briller, de er hele tiden så fedtet, og der er noget på hele tiden. Så man er på lørdag, er midt i morgen, i weekenden er kommet midt igennem morgenen. Så lige gennem weekenden her, så
Er vi midt igennem april måned? Så, jeg tænkte på nu allerede, hvordan vi skal få betalt regningerne på maj måned. Så der kommer de der YouTube-penge, der kommer om 10 dages tid. Så. Så er det bedre at putte de der flasker ned i min rygsæk, så jeg kan på styret, fordi det blæser altid derude og sådan noget, så pus. Nu skal den her også dræle her. Nej, sådan en pose blæser ind i mit styr, der hænger på styret. Sådan en plastikpose blæser ind i forhjulet på styret og kan sætte sig fast. Det kan sidde, hvis man gør, man kører cykler og sådan ved benene. Og så blæser posen på den hænse der. Og rammer styret der, så faktisk blokerer hendes ben. Det kan de også gøre. Posen blæser hen. Og lægger sådan ikke på posen, så ved benene der, så kan man ikke, så rammer benene flasken. Så det bedst, man ikke har noget, hvis man ikke har noget hængende på styret. Når man cykler, skal man ikke have noget hængende på sit styr. Sit cykelstyr, for man bruger cykelstyr til at holde balance på cyklen, ikke? Så jeg mener lige, der er 20 kroner. Jeg vil lige logge ind hurtigt. Jeg vil lige logge ind hurtigt og se om der står 20 kroner der. De koster kun 7-8 kroner stykket, og så har jeg flaske med, så det er kun 15 kroner eller så. 15-16 kroner, så er det jo nok, hvis der står 20. Og jeg er også tørst igen, ja. Det er flere timer hver dag. Jeg skal bruge 2 timer hver dag til at drikke. Det er så heldigvis ikke øl og kaffe, så drikker så heldigvis kun noget cola og vand, ja. Så men man skal også drikke 4 liter hver dag, og så. Det er der mange ældre, de får ikke gjort det, fordi de har ikke overskud til at stå og drikke 2 timer hver dag. Det er også godt, det er mega irriterende.